dengang jeg startede på medicinstudiet, der var man jo helt fast forankret i det her med, at når man skal behandle en syg patient, så er det simpelthen en fejl, der er opstået i kroppen, og den skal bare ordnes. Men man har ligesom i den fase glemt, hvad med patienten selv, og hvad er patientens eget bidrag i den heling. Jeg har kunnet styre både tider og hvornår jeg skulle til behandling, men tider betyder meget, fordi så kan jeg føre mit normale liv, uden at være afhængig. I mit sygdomsforløb fik jeg tildelt en sygeplejerske, som lod det være meget op til mig selv og være den besluttende part. Og det var rigtig, rigtig vigtigt for mig, at man føler sig tryg, når man er allermest utryg.